Kør fra det, du. Kør, Kasper. Ej, stå stille her, stå stille her, da bussen skal forbi her. Stå stille. Godt lige køre lidt. Vi skal lige have de der mennesker væk, og så kører vi. Okay, hvad skete der? Anton, hvad skete der? Tog du video? Ja. Jeg nåede bare ikke at filme ordentligt, tror jeg. Vi skal Men hvad skete der? Jamen, vi kører op på fortovet, og så kommer vi til at være ved at køre i væggen. Okay, prøv at se, jeg tror lige at få en film af den der dumme bil, der er stillet for noget. Den er der, den gule deroppe, det er en gule, ikke også? Og så bum! Den gule derfra. Ja, jeg kan også se det. Du kører lige over til højre her. Derovre, yes. Okay, det er eddermame hardcore kørsel det her. At Tulbanderos ligger og krumser for vildt. Hvad sker der? Livet. Fuld gas. Og vi kører ikke hurtigt, ja. Vi kører ikke hurtigt, ja. Jeg skulle en ambulance i den første benzin. Ja. Der var ambulance. Du skal til spejlvand, så det er fordi, at de er rasseparadalash. Og jeg skal lige minde alle sammen om, at de drikker Carlsberg. Stadig. Selvom vi er ude af det. Og så kører vi ind. Og det er sådan en her, vi kører i. Kig. Okay, og jeg tror bare, vi stopper nu, og vi siger tak for i dag. Tak.